Til manden med den flotteste måne.
pakken videre til damen med de flotteste ben. Jeg tror, jeg vælger Ashley. Nej! Jeg har haft den. Nej, videre til en 40 meter har svært ved at høre. 40! Gå derfor til Isa for hvem vi fejrer dagen og giv dem en tak for det. Det tror jeg også dagen. Hun har ikke en anden far. Goddag. Hendes dag. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Skal jeg fortælle om Isabella? Kære Isabella. Mor, kom herover, mand. Skal jeg grine, mand? Jeg kan godt. Kære Isabella. Griner I? Ja.